I dag skal vi se på en Gladden RC3200 C1 forstærker, og det er en forstærker, der bliver brugt til at drive subwoofer med. Kraftige subwoofer. Da den er ret kraftig af dens størrelse at være. Den her forstærker, den kan gå helt ned i en halv ohm og giver et antal watt, som svarer til. Skal jeg finde det her i manualen? Jeg tror, det er omkring 3000 watt. I kan se opgivelserne her. Rated power output. Ved 4 ohm, der giver den 700 watt. Ved 2 ohm, der giver den 1300 watt. Ved 1 ohm, der giver den 2150 watt. Ved en halv ohm, der giver den 3180 watt. Så det er ret meget. Og nu ved vi jo alle sammen godt, at watt, de kan jo være opgivet på rigtig mange forskellige måder. Og hvis man skal finde sig en forstærker til sin subwoofer, så skal man selvfølgelig se lidt på, hvor mange watt er subwooferne på, og så skal man finde en forstærker, der svarer overens med det. Og ikke for meget, og ikke for lidt. Giver du for meget watt til en subwoofer, så vil den med tiden gå i stykker. Giver du for lidt, så vil den gøre det samme. Så det skal passe sådan rimelig inden for 100 watt, ikke også? Det er en god ting lige at tage med i mente, når man køber en forstærker. Den her forstærker har jo en masse forskellige små knapper og debidutter, debiditter, der vi forklarer lidt om nu. Vi har herover til venstre nogle små LED-statuslamper. Og som I kan se, så er der det, der hedder limit, så når den lyser, så er det fordi, at den klipper. Så når den clipping limit, det vil sige, så forvrænger den lidt. Og så er der en alarm her, det er, når den lyser, så er det fordi, den er for varm. Og helst, så skulle de jo helst ikke lyse de der, men i normal drift, så lyser den nederst dernede i almindelig driftstatus. Så har vi her en remote indgang og remote ledning, som vi ser her. Og der er så en rigtig lækker subwoofer remote med til. Og der har jeg igen en limit LED og en run LED. Og når jeg når limiten, den begynder at klippe, jamen så skruer man bare lidt ned. Så ødelægger man ikke noget. Så det er en rar ting at vide. Og det er store kræfter, man har med at gøre her, så man skal sørge for at skrue ned eller omjustere sit anlæg i hvert fald. Så frem til den her limit, den begynder at blinke, så skal man gøre det. Så skal man sørge for at passe lidt på. Nå, videre. Vi har input her, almindelig input, right or left, som vi kender det, for de fleste forstærkere, stereo input. Så har vi her noget, der hedder bridge in, bridge out. Og det er fordi, så kan man sætte to forstærkere sammen om at drive den samme enhed eller enheder. Og det er jo ret smart, fordi så kan man jo fordoble sin wattantal, hvis man har brug for det. Og det er der sikkert mange, der tror, de har, men jeg vil næsten skyde på, at de fleste får ikke brug for det. Og det er jo fordi, mange gange så tager man fejl af det. Men fred med det. Forstærkeren her, den er rigtig kraftig, så hvis du laver din subwooferopsætning korrekt, og du sørger for, alle parametrene der i orden, så vil jeg næsten ved med, at du driver næsten hvad som helst med den forstærker her. I subwoofer, det er i sådan en mellemstørrelsen, ikke? Hvis du skal hen og køre bridge in og out, så kan du køre din et styks RCA-kabel herfra, over til den næste forstærkers bridge in. Og så er de koblet sammen. Så skal du om på bagkanal eller om på, hvad hedder det, højtaleudgangen, der skal du så også koble dem sammen. Jeg har faktisk et lille billede af her, hvordan den slags ser ud. Og der kan I se det der. Det er højtaleudgangen, master slave. Og der står så her hvordan man kobler det op. Fra minus til minus og fra plus over på subwooferens ene terminal og så ned på den anden plus.
Så det er altså sådan, man kører master slave på den her forstærker. Og så står der her, for at undgå at brænde kablerne, så skal du i master slave bruge højtalerkabel på minimum 6 kvadrat. Og det er der absolut ingen problemer i at sætte i her. Men det er simpelthen fordi, der er så meget kraft, så man kan godt komme ud for, at kablerne begynder at blive varme og brænder af, hvis du bruger for tynde kabler. Så det er altså her, hvor det begynder at blive seriøst, ikke? Og I kan se her, hvordan man kobler den sammen master slave fra bridge out til bridge in. Sådan, så er der styr på den. Så er der den her knap her, clip limit on off. Det gør, at når jeg trykker den on her, så i det, at den klipper herovre, det var den der limit der, så vil forstærkerens udgang selv gå ind og regulere volumen, så ikke den klipper længere. Så det kan man simpelthen selv gå ind og justere, om man vil det eller ej. Om man vil have den på, eller man ikke vil have den på. Så det er sådan en feature, der er. Det er meget smart. Så er der selvfølgelig den, vi kender allerbedst. Det her er vores gain. Så er der vores low pass filter, som vi også kender. Så er der vores subsonic filter, som vi også kender meget godt. Subsonicen, der går du ind og fjerner de aller dybeste toner væk fra subwooferen. Det vil sige, så sender du ikke de aller dybeste toner ud. Og der kan man justere den helt op til 50 Hz, skal jeg se. Så der er nogen, der sætter den sådan, så ikke der kommer 20 Hz, 25 Hz, 30 Hz ud til subwooferen. Simpelthen fordi, at mange gange så gengiver man ikke de toner alligevel. Så er det for at spare lidt på forstærkerens energi. Man sorterer dem fra. Og hernede, der kan I se, der kan man køre fra 40 Hz til 220 Hz i low pass filter. Så er der en bass boost knap her, hvor du kan gå ind og vælge hvilken frekvens mellem 30 og 80 Hz du ønsker at booste. Og der kan nogle gange være, at der er en specifik frekvens, man ønsker at gå ind og booste, så den virkelig slår hårdt lige i det frekvensområde, bassen. Og det gør man på den her, der vælger du frekvensen. Og her der vælger du, hvor mange dB, op til 12 dB, du kan booste den frekvens, det frekvensområde. Og det frekvensområde kan du så lave wide eller narrow, altså bred eller snævert. Og det er Q-kontrollen, der er her. Det her er nok et af de fedeste bass boost filtre, jeg har set længe på forstærker. Og jeg har været i branchen i 14 år, og det er virkelig lækkert at have den funktion her. Og hvis man sætter en RTA-måler på baggangen på forstærkeren, så kan du måle, og du kan se lige præcis, hvad der sker, når du drejer på de her. Det kan vi prøve at lave en video om en dag. Eventuelt til et kursus kunne vi lave det. Så kan man se lige præcis, hvad der kommer ud af den. Og der kan du simpelthen gå ind og lave din bass fuldstændig, som du ønsker den. Lige så stejl og lige så snæver og lige så hård kontant, eller lige så blød, som du ønsker. Det var sådan set lidt om filterindstillingerne. Og så lad os se lidt på den anden ende her. Der har vi to store 50 kvadrat strømindgang, og vi har en remote indgang, som er kapslet sammen med her. Ret smart system faktisk. God kvalitet. Og vi har terminalerne her, som I ser, er der fire indgange. Og der er to plusser her og to minuser her, og internt er de brokoblet. Det betyder, at når du skal sætte to subwoofer til, så normalt så plejer man jo at putte to ledninger ind her og to ledninger ind der. Men det gør man ikke på den her. Der putter man den ene ledning ind i der og den anden ledning ind der. Og de to minuser, den ene ledning ind der og den anden ledning ind der. Så er den internt brokoblet ind. Det er fordi, det giver lidt pænere udtryk, og du kan have lidt større kabeltykkelse i her, i stedet for at du putter to små ledninger ind i hver yderste. Så har de simpelthen lavet en redesigning af forstærkerterminalen. Og her der kan du have, ja, hvad kan vi have? Kan vi have en 10 kvadrat, hvis vi er meget heldige? Ja, det kan vi godt. Så ja. Ikke så meget dingle dangle herom. Og så vil jeg faktisk have fældet toppen af her. Og hvis vi er heldige, så har jeg en skruetrækker her, det vil jeg gøre det med. Så I kan se indmaden i den. Og hvis jeg lige skynder mig her, så ikke vi sover. Så kan det være, at vi er heldige, at vi kan få toppen med den her.
så kan vi da se lidt på indmaden i sådan en forstærker her. Det er jo ret fedt. Til dem, der ikke ved det, så har vi faktisk specialpriser på alle de her Glatten RC-forstærkere. Vi sælger dem faktisk til en speciel pris i forhold til, hvad de normalt koster i udsalg. Og det gør vi, fordi vi synes, at førstegangskøbende skal have en chance for at købe rigtig gode produkter til en rigtig god pris. Og så især, når vi har produkter som dem her, der kommer fra Kina, som normalt ikke koster så meget fremstillet, som de gør andre steder fra, så har vi jo alligevel et ry at leve op til, og der vil jeg sige, at de her kineserprodukter, de er virkelig topklasse. Vi har aldrig haft så meget som en eneste fejl på de forstærkere her. Hverken vores små 4-kanals, 2-kanals eller mindre monoblokke, de har alle sammen kørt uden problemer. Og det er jo en fantastisk ting. Jeg kan også prøve at se, hvordan printet er lavet her. Det er altså virkelig, virkelig god kvalitet. Nej, det er ikke vand, der ligger der. Det er noget lim, der holder et printkort. Så det er jo lidt omkring vores Glatten RC 3200C1. Den største monoblok i RC-serien indtil videre. Virkelig lækker kram. Kom ned i butikken og se den, og hold den, og føl vægten. Og den her, den er i længden 585 mm gange 150 mm den vej her. Så er den 5 cm i højden. Det var vist alt herfra i dag. Jeg kan finde på meget mere, men det bliver ikke dag. Kan I have en rigtig god dag. Vi ses til næste video. Hej.